første gang, jeg kom til, til stemmetræning, til min stemmelærer. Ja. Og der snakker jeg, til sådan her. Du er trods alt fra Nørrebro. Jeg kommer altså simpelthen fra Nørrebro. Ja. Og jeg går til håndbold, og jeg du ved, mit håndklæde og sådan noget. Håndklæde? Ja. Og min talelærer, hun sad bare med hænderne omkring hovedet og tænkte, kort mand, altså. Så der er jo sket meget siden, ikke? Ja, meget. Meget siden. Ja. Og så kan man sige, så Statens Teaterskole på den måde er jo en skøn skole, fordi den har så mange forskellige uddannelser under sig. Den har det problem, at den ikke er tilknyttet et teater. Det vil sige, man skal først ud og lære det bagefter, at stå på en scene. Hvad vil det sige? At tale fra en scene. Og der var jeg skide heldig bagefter, for jeg kom på Det Kongelige, og fik en, der hedder Kjeld Thorup, som er altså gudsbenået talepædagog. Mm. Og der lærte jeg det, at tale fra en scene. Ikke? Ja. Som er ret væsentligt. Men det er ikke bare tale højt og tydeligt? Jo, men det kan man jo sige, det er. Tale højt og tydeligt. Jo, så enkelt kunne det virkelig godt siges. Og det tror jeg, i virkeligheden også, at hele hans, altså på den allerkærligste og vidunderligste måde, får han en til at tale højt og tydeligt. Ja.